hvis du vil flytte til London Falster, så kan jeg kun anbefale, at man flytter til Sakskøbing. Sakskøbing, det er ikke de billigste huse, men husene, de holder prisen, og det er jo det vigtigste. Hvis man vil af med det igen, så taber man ikke noget, men tværtimod vil der komme en lille stigning. Og ejendomsskatterne, de ligger jo i den lave ende i Danmark. Så det er en ganske, ganske fornuftig beslutning at flytte til Sakskøbing. Sakskøbing har en dejlig natur, har en dejlig fjord. Vi har to sejlklubber, vi har en roklub, så der foregår rigtig mange aktiviteter i store dele af året. Vi har en dejlig svømmehal, hvor man kan svømme på stort set altid af døgnet. Og der er fodboldklubber, der er håndboldklubber, så der er alle mulighederne for at dyrke sport. Når man bliver ældre, så er der masser af aktivitetsmuligheder. Der er golf, der er petang, der er stavgang, og jeg kan nævne mange flere. Er man til golf, ligger vi lige midt imellem to golfbaner. Sakskøbing, det er simpelthen smørhullet af Lolland, og også Falster for den sags skyld. Sakskøbing ligger jo fantastisk med hensyn til infrastruktur, da vi har motorvejen gående lige gennem byen, og vi har halvanden time til København, og vi har cirka en halv time ned til Rødby Puttgarden, det er med forbindelse til Tyskland. Og så har vi også en banelinje kørende igennem byen, som kører med halvtimesdrift, hvorfor at pendlerne kan benytte sig af den mulighed. Blandt andet fibernettet bliver udrullet, og det giver jo mulighed for hjemmearbejdspladser i stor grad, og også for almindelige erhvervsvirksomheder, som har mulighed for at drage nytte af en kraftigere hastighed og større hastighed. Uanset hvor du bor i Sakskøbing, så har vi ikke langt til indkøbsmulighederne. Og så har vi nogle rigtig dygtige folk rundt omkring i de specialforretningerne, hvor vi repræsenterer alle forskellige kategorier. Vi er så heldige, så der for nylig her åbnet en guldsmed i butikken også, i byen også. Så nu er vi bredt sortiment i Sakskøbing. Specialforretningen kombineret med de gode supermarkeder, som vi har placeret her i centrum. Superbrugsen, Rema, Netto. Og de gør jo, at når folk kommer ind til byen for at handle supermarkedvarer, så kører de til os andre i specialforretningerne. Og er vi dygtige nok ude i specialforretningerne, så vi kan hive nogle folk til byen, så lever Brugsen og de andre også godt af det. Udover at vi har de gode specialforretninger, så har vi også Sakskøbing gårdbutik op på torvet, som er meget skarpe på økologiske varer og på grønt i det hele taget. Vores placering på landkortet her på Lolland og Falster for den sags skyld, gør at navnlig æblehøst og sådan noget er helt fantastisk og unik hernede. Og det gør jo også, at Sydhavsøernes Frugtfestival naturligt har lagt sig her i Sakskøbing. Vi er skarpe på Saksine. Festen med stegt flæsk og persillesovs. Så har vi Lolland Falsters største juleoptog med en 35-40 vogne, der deltager i december. Og når vi så har de forskellige arrangementer, det vil altså stegt flæsk, frugtfestival eller hvad, så møder lokalbefolkningen op. Og jeg tror også, det er derfor, at Sakskøbing har så positivt et image, så vi er så glade og tilfredse, som vi er i vores by, det er, at der er et kanon sammenhold. Hvis du vil ud at spise i Sakskøbing, så har vi Sakskøbing Hotel, som er ejet af Claus Meyer, og ellers er der caféer, og der er pizzerier, og der er sådan set, hvad hjertet begærer. I det hele taget, alle muligheder er her. Men i Sakskøbing, der har vi jo alle typer og alle former af boliger. Vi har jo boligblokke med helt op til 10 etager. Vi har boligblokke ved havnen, vi har almindelige parcelhusområder, og vi har den gamle boligmasse centralt ved torvet, og vi har nybyggede områder og gamle landejendomme, næsten små slotte, så der er lidt til enhver smag. Hvis du vil bo til en fornuftig penge et godt sted, så er det Sakskøbing. Der er en god grund til, at Sakskøbing ligger så smukt ved fjorden, men det giver også problemer med klimaforandringerne. Uanset om man kan lide det eller ej, så påvirker klimaforandringerne også Sakskøbing. Det imødegår vi ved at få bygget en sluseport lige her i området. Men slusen bliver således indrettet, at man til daglig kan passere fuldstændig uhindret, og den lukker kun i, når vi når et vis vandstandshøjde. Så er vi så heldige, at vi har motorvejen i vores baghave, og som vores tidligere borgmester sagde og satte skilt op, hvis du bor her, så er du hjemme nu, og det kan du også.